Hej og velkommen tilbage. Nu skal vi se Star Wars episode 9, The Rise of Skywalker, D23 special. Luke, eller ikke Luke, men specielt nærmere kigge på en lille slags trailer, men det er det ikke. Og jeg synes, vi skulle tage og gå i gang. Jeg er gået rigtigt. We've passed on all we know. A thousand generations live in you now. Jeg forstår ingenting nu. Wow! Er det en slags version, hun ser ligesom Luke Skywalker gjorde i Return of the Jedi? Var det Nej, det var ikke Return of the Jedi. Det var i The Empire Strikes Back, hvor han træner ham op, og så kommer han ind i det hul, hvor han ser ham selv som Darth Vader-dragt, hvor han også kunne blive ond. Er det det samme, hvis en alternativ version af en alternativ version af Rey? Eller er det en klon af Rey? Og der hvor Kylo Ren og Rey kæmpede, jeg lagde mærke til, der var de der kanoner fra Star Wars A New Hope og Star Wars Return of the Jedi. Jeg ved ikke, hvilken dødstjerne, men jeg var ganske sikker på, det er på den planet, de stod og kæmpede på, hvor vi så dødstjernen. Og de er ovenpå den og slår. Der er noget, de søger efter. Noget, som de vil finde. Wow, der er meget spørgsmål her. Hold da fest. Nå, men jeg vil smutte her, og jeg vil sige tak, fordi I så den her reaktion. Hold da ferie. Det var fedt. Nå, jeg smutter videre. Der er sikkert en trailer, der venter på mig igen. Så, hej hej.